Nordgrup AS tildeles Miljøprisen i kategorien internationalt virksomhedssamarbejde. Jamen, at vinde EU's miljøpris i internationalt samarbejde er enormt vigtigt for Nord, og det er det, fordi at vi er glade for at blive anerkendt for det arbejde og den måde, vi som virksomhed arbejder. Det er jo altid tilfredsstillende at se, at også andre synes, at den model, vi har lavet til at hjælpe andre virksomheder af med deres farlige affald, også bliver anerkendt andet sted fra. Vi har fået enormt meget international opmærksomhed på projektet. Det er jo sådan, at der faktisk hver dag på de internationale have er skib, der er i nød med farlige affald ombord. Og det er klart, derfor er mange af de her salvage, altså store internationale bjergningsfirmaer, meget interesserede i den løsning, vi har fundet. Fordi den er bakket op af international lovgivning i forhold til håndtering af farligt affald. Det har været genlyd, og det har gjort, at vi allerede er i god dialog med flere af de her store internationale spillere. Det er klart, at det her åbner også vores øjne for, hvad vi kan ud for landets grænser. Og vi betragter det her som det første skridt til også at sælge vores kompetencer uden for landets grænser og sætte projekter sammen på tværs af både landegrænser og faggrænser. Så for os har det betydet rigtig meget, og det rykker os i en retning, hvor vi kigger mere ud mod verden end bare på Danmark.